Er I klar? Ja. Du er bange, eller du? Men hvis den så hopper op. Slangen? Ja. Jeg tror ikke, den gør. Det er jo vores. Det ved jeg sgu heller ikke. Nej, mor, stop. Den vil lige se, hvad det er. Jeg kunne bare forestille mig, at den ville have op. Det må du ikke lige hente dig. Byder den hånden af dig? Jeg tror... Skal du hente sangen derinde med stjålet, ikke? For satan. Stort. Kom nu. Ja, den bider. Far, det er altså ikke godt, at den bider i det der. Der er jo blæk i. Ja, det ved ikke, det er godt. Sådan. Den siger jo ikke noget, den skide lille mus. Mit job. Skulle der rimelig vildt ud. Jeg kan bare se. Jeg kan ikke engang høre den pile. Det virker meget sejt. Eller munden er åben på den. Er munden åben? Ja. Så ja. Tror I, den slangen dør, det der? Tror I, slangen dør? Nej, men altså, hvad nu, hvis den bliver for store? Hvornår slangen, eller hvornår er den kan jo lugte. Er død. Jeg kan mærke på den, at hjertet slår jo ikke så. Jeg kan bare se den så åbne øjne. Tror I ikke, den er død nu? Jeg tror, den er død. Nej, jeg kan ikke det. Nej, man kan bare se halen på den. Hvordan kan du se, at den ikke er død, mor? Den bevæger hele. Skal jeg trække lige lidt væk her? Prøv at hen og tanken, far. Nej. Tank. Jamen, far han siger, at de godt kan lide, når der kommer modstand. Ja, men den kan godt sidde der de næste 10 minutter, vel? Du er ret sikker på, at den er helt... Så. Ja. Der var ikke meget modstand i den. Jeg tror bare... Den var nok også svækket. Jeg synes altså ikke lige, der var meget gas på den mus der. Det ville være sjovere, hvis den var købt lige fra dyrehandlen. Og så putter den ned til, så skurter den bare rundt. Står den i skolen. Vi skal nok lade være med at sidde og rykke til bussen. Skal vi nok. Kan man det? Nu bevogter den altså sit bytte. Ja, det kan vi så se. Det kunne så ikke. Nej! Altså, kan vi jo godt se alligevel. Det kan vi godt. Undskyld. Ja, det gør den nok. Det ville være vildt, hvis den næsen snurrer rundt sig. Og musen så meget, at sangen er ude af munden eller røven. Kan du huske, at det var den... Hvis man træder på et dyr. Kan du huske, at det var, den skulle have en af de der døde mus der, hvor der var hjernen bare kom ud? Hvad mener du? Tarmen ud af røven, altså. Tarmen ud af røven. Var det ikke det? Jeg var der til slangen lige derude.
en Sander baby. og Mads, de skal altså sidde stille, fordi hver gang I rykker, så rykker I bordet, og når bordet rykker, så rykker boksen. Og så? Bordet spiser ikke så længe. Fordi så tror den, der er et andet rovdyr, der er større end den, der vil have hans mus. Det er den. Den er far. Kan man ikke filme imens, da man så har sat den til at lave videoer imens? Hvordan? Så er du sikker på, at videoen kan slettes igen? Jeg er bange for, at den er for stor. Tror du også det, mor? Tror du også det? Ja. Det var det, de finder ude i naturen. Man kan ikke... Og hvis ikke hun kan komme igennem den, så æder hun den vel ikke. Nej, jeg tror, det er en han. Fordi det er en hund, der kommer til forskel på farverne. Nogle gange. Så det er nemmere at sige den. Så kan man ikke fejle noget. Han eller en hund. Altså, så er der sådan lidt ligesom dig. Hvor du går over bordet. Hvad sker der? Æder den nu? Nå. Altså, kan du zoome længere ind? Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke zoome længere ind. Se. Så du se, at den stadig pumper. Eller så man kan... Den spænder og løsner, for at finde ud af, om den er gået noget. Hold lidt med til bunden, og den prøver at finde kors og sted på musen, og så går i gang med at åbne munden. Plejer det godt på næsen. Ja. Der er det også. Plejer det lidt efter ind, efter lidt, og så er det kæmpe, og så kan det så gøre noget. Memory card. Men vi kan bare slette det igen.